Hej, det er Thomas fra Stevns Erhverv. Jeg er her med mit bedste tips, tricks til dig i din virksomhed. Den ting, jeg synes, du absolut er nødt til at have styr på. Dit IT-system kan hjælpe dig, og hvis ikke dit IT-system kan hjælpe dig, så har du et problem med dit IT-system. Du er nødt til at vide, hvor mange penge du tjener på dine kunder. Her har jeg dine forskellige kunder ud af. Heroppe har jeg, hvor meget af din omsætning, der kommer fra de kunder. Her kan vi se, at kunde nummer 1 leverer 25% af omsætningen. Når kunde nummer 2 kommer med, er vi oppe på 40%. Og i det her tilfælde, når vi har vores 11 største kunder, så har vi dækket 80% af vores omsætning. Det skal du vide. Du skal vide, hvad du tjener af penge på dine forskellige kunder, så du ved, hvor du skal lægge din energi. Her er det åbenlyst, at det er de 11 kunder her, der skal lægges energi på. Og vi skal passe på herude i den lange hale, hvor vi næsten ikke tjener noget øget omsætning på en lang række af kunder. Så råd nummer 1. Vid, hvilke af dine kunder du tjener penge på. Så ved du også, hvad for nogle af dem du skal bruge mere energi på. Hvis du så vil vækste og udvikle din forretning, så er den her rigtig god at kigge på. Vi har igen vores kunder, de første 5 kunder. Vi har de 5 produkter, vi sælger til virksomhederne. Her kan vi se, at kunde nummer 1 køber produkt 1, 3 og 4. Sådan en kortlægning skal du også have, så du ved lige præcis på produkt, hvad du tjener på dine kunder. Hvis du så vil udvikle forretningen, så er det åbenlyst at gå ud og finde kunde nummer 6, som måske minder om kunde nummer 2. Kunde nummer 2 køber allerede produkt 2 af dig. Så kunne du prøve at forsøge dig med det. Endnu bedre kunne du måske gå ud og finde kunde nummer 7, som minder om kunde nummer 5, som rent faktisk køber alle dine produkter af dig. Lille smule sværere bliver det, hvis du finder på et nyt produkt og siger, hvem kan jeg så sælge det til? Ja, det rammer lidt sammen med produkt nummer 4, så må ikke jeg kan sælge det til de her, som køber produkt nummer 4. Så enten kan du finde en ny kunde til et eksisterende produkt, eller du kan prøve at sælge et nyt produkt til en eksisterende kunde. Hvis du solgte IT-løsninger, kunne du så putte noget IT-sikkerhed oveni måske. Det, der bliver rigtig svært, det er, hvis du går ud og vil prøve at sælge et nyt produkt til en helt ny kunde. For det har du ikke prøvet før. Men hvis du kan finde en kunde, der minder om dem, du har i forvejen, eller du kan finde på et nyt produkt, der passer lige ind til de kunder, du har i forvejen, så er det nemt. Så er det der, du bedst udvikler din forretning. Så kend dine kunder. Nummer 1. Vid, hvor du tjener dine penge henne. 2. Udvikle din forretning ved at tilbyde eksisterende kunder nye produkter, eller nye kunder eksisterende produkter. Så får du en bedre virksomhed.